Inspector Gadget. Vinterland. En pragtfuld bjerglandsby, hvor alverdens sportsfolk er samlet til åbningen af de olympiske lege. Vinterlegene er en oplagt mulighed til at vise verden Gaks overlegenhed. I kan også Gak-kat. Og hvad laver du så i Vinterland, unge dame? Jeg er her med min onkel. Se, der er han. Du er Inspector Gadget, den berømte politimand. Jeg er ikke i tjeneste. Onkel, ved kommissær Quimby, hvor du er? Nej, Penny. Jeg har taget en hel uges ferie, og jeg har fuldkommen, aldeles og helt fri fra arbejde. Ja, det er Gadget-telefonen. Er det dig, chef? Hvor er du? Jeg ved godt, du har ferie, Gadget, men Vær på vagt. Dr. Klo i Vinterland. Denne besked destruerer sig selv. Bare rolig, chef. Jeg er altid til tjeneste. Ja. Med mit nye advarselssystem tør Dr. Klo ikke komme ud af busken. Det er da noget, han tror. Han har heller ikke mødt min gale jokker. Ikke her, dit fjols, til Gadgets hytte. Start en lavine, mas, Gadget. Ser jeg det, som jeg tror, jeg ser? Løgsovs, den uskyldige jodler går lige min fælde. Jeg må ud og stoppe ham. Han ligner ikke en uskyldig jodler. Stop, min gode mand. Efter ham, Vaks. Et skridt længere, og så var du røget lige gadgetfælden. Det var lidt af en flyvetur. Opsedasse. Kom så op. Undskyld, min gode mand. Lad mig hjælpe dig. Lad mig børste dit tøj. De noder. Lad mig lige se. La, la. Det er en god melodi. La, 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 la. Undskyld. Det går da fint, ikke sandt? Jeg er vel nok klodset. Wow, hvad er det, der foregår? Vildt. Vaks, kom ind, Vaks. Det er Penny. Kan du høre mig? Vaks. Det er den gale jodler. En af Dr. Klos agenter. Tak. Du godeste, det må du undskylde. Nu skal jeg børste dit tøj. Hold dig væk fra mig!
bjergfolk er nu engang ejendommelige. Om lidt, når den olympiske flamme er blevet tændt, kan de olympiske vinterlege begynde. Se, onkel, den olympiske fakkelbærer. Imponerende, Penny. Ja, det er flot, ikke? Gad vide om... Kommissær Quimby, du er ikke en bjørn. Han er ikke fakkelbærer. Løgsovs, det er en af Dr. Klos mænd. Ja, fakkelbærer har dynamit med. Må stoppes. Denne besked destruerer sig selv. Bare rolig, chef. Jeg ordner ham. Kommissær Quimby, er du okay? Hvorfor finder jeg mig i det? Du der! Stop i lovens navn! Hvad nu? Der er en uidentificeret løber på banen. Slap af, Vax. Med mit gadget snesejl, så svæver vi op ad løjpen. Et råd om at sejle, Vax. Man skal altid tjekke vinden først. Og nu puster jeg gadget-frakken op. Godt forsøgt. Tænk over det næste gang, du prøver at punktere en andens ballon, brormand. Der er tyven! Nej, det var ham den anden. Jeg må få dynamitten af vejen. Vax, er du der? Wow. Efter dem, Vax. Vi må hjælpe onkel Gadget. Jeg må have dynamitten af vejen, før den eksploderer. Jøjsovs, det her er meget farligt. Gå nu væk med dig. Forsvind væk herfra. Hvordan kommer jeg af med den bombe? Jeg begynder at gå mig på gadget-nerverne. Nu har han forklædt sig som affaldsspand. Frem med gadgets snepistol. Ja. Gak-agent forklædt som affaldsspand, sendt til tælling. Kalder alle gak-agenter. Gadget er på bobsledebanen. Eliminerer ham. Ja vel, boss. Med lidt olie skal det nok glide for ham. Hey du der, kom her, din snyder. Stop! Ud af den bobslæde! Men vent. Inspektor Gadget! Hvem ellers? Ja, I kan jo se, at det er os. Og som I ser, så har vi reddet den olympiske landsby fra den her falske fakkel, der er fyldt med dynamit.
for meget. Sikke en fed idé, onkel Gadget. Skiundervisning. Inspektor Gadget skal have det bedste. Skiundervisning, hva'? Nu ved jeg, hvordan jeg skal eliminere Gadget en gang for alle. Plan XB7A. Der er det. Jeg vidste, det lå i nærheden. Det er den uhyggeligste skiskole, jeg nogensinde har set. Men den er smuk, Penny. Nyd den spøjse middelalderstemning. Velkommen til Vinterlands skiskole. Verdens førende automatiske skiskole. Den stemme virker meget bekendt. Det her sted er mærkeligt. Det må være den automatiske skilift. Tænk, hvad vi kan med moderne teknik. Kom så, Vax. Hunde må godt komme med. Vinterlands skilift kommer op i en højde af 19.000 fod og har den største hældning i verden. Onkel, tror du, den her lift er sikker? Den er så sikker som den jord, vi står på. Go, Gadget, arme! Hvad siger du nu, onkel? Jeg ringer til værkstedet. Den her lift har sikkert ikke været til service længe. Når I når toppen, kan jeres første automatiske skilektion begynde. Ikke kun deres første, også deres sidste. Jeg har aldrig hørt om sådan nogle skilektioner. Bare man har begge ben på jorden, Penny, så kan det ikke gå galt. Nå, ikke. Jeg synes, den sætter farten op. Sludder, Penny. Slap nu bare af og nyd sceneriet. Vi kommer sikkert ned med Gadget-paraplyen. Go, Gadget-paraply. Go, Gadget-paraply. Ja, Gadget-paraply. Som jeg sagde før, Penny, begge ben på jorden, så går det aldrig galt. Problemet er bare at beholde benene på jorden. Det pragtfulde ved et sted som det her, Penny, er, at det ikke er blevet spoleret af turisterne. Men onkel Gadget har jo ikke engang en instruktør. Bare rolig, Penny. Som tidligere skøjtemester kan jeg vise, hvordan profferne skøjter. Nej, Vax, ikke sådan. Du skal bøje benene. Sådan her. Onkel, se! Jøjsovs, vores skøjtebane er blevet til en isflage. Vi styrer lige mod det vandfald. Tag det roligt, Penny. Med mine gadget-arme sker der også ikke noget. Go, gadget-arme. Onkel! Bare roligt. Go, gadget-ben. Kom så. Skynd dig, Max! Tag dig nu sammen, onkel! Jeg prøver. Onkel Gadget, er du okay? God idé, Max! Bliv ved med at dreje! Sjov, onkel, du er bare for kold! Ja, det ved jeg.
Onkel, hvad er det, du laver? Rolig, Penny. Jeg er på en hemmelig mission. Chef, er du der? Jeg er en af dem, der destruerer sig selv. Gak vil bruge et vildt dyr til at forstyrre legene. Stop ham. Bare rolig, chef. Alt skal nok gå, når Gadget er på. Se her, Gaks nyeste våben, den afskyelige Snibbot. Et perfekt udsigtspunkt. Herfra kan jeg overvåge hele Vinterland. Jeg har på fornemmelsen, at jeg bliver forfulgt. Mystisk. Overordentlig mystisk endda. Go, Gadget, copter! Penne til Vax! Efter ham! Falsk fjerpragt. Gad vide, om det kan være et dyr. Politi, vis mig dit ansigt. Du kan forklare, når du sidder bag tremmerne. Prøv ikke at flygte. Du er omringet. Politi, du er arresteret. Jeg sagde, du er arresteret. Har du noget imod at svare på nogle spørgsmål? Du fik mig nok ikke, hva'? Ingen slipper væk fra Inspektor Gadget. Giv op! Det er din sidste chance for at overgive dig. Okay, makker? Du er arresteret. Nu til skihopkonkurrencen. Næste hopper tager I. Klar? Værsgo! Og sikke en spring ny verdensrekord. Og tiden er ved at løbe ud for det grønne hold. Men vent, se! Fantastisk og utroligt! Bare rolig, folkens. Inspektor Gadget har alt under kontrol. Godt klaret, Snibbot. Bring ham til slottet. Overgiv dig, monster. Det er din sidste chance. Vax! Tag den her lasersender og følg efter onkel Gadget. Nu sætter jeg min computer på samme frekvens som det dyr. Vax, min gamle ven. Hvad er det, du laver? Vax, du befrier min fange. Nu har jeg fundet frekvensen. Stop det! Det er strafbart at ødelægge offentlig ejendom. Nu destruerer du dig selv. Se det overvaks. Det er Dr. Klos rumskib. Jeg skal nok få ham på dig, Gadget. Jeg skal nok få dig. Løgsovs. Endnu en Snibbot. Hvad har du gjort ved min hund? Kan du så komme her? Kom her! Kom så her! Og guldmedaljen for at have udvist den sande olympiske ånd. Inspektor Gadget? Mange tusind tak. Jeg er smiret.
Husk det nu, børn. Vintersport giver både motion og sjov, men som ved alle sport skal man altid passe på. Overhold reglerne, og husk aldrig at stå på ski alene. Og husk, at man altid skal opføre sig fair og sportsligt. Og sidst, men ikke mindst, du skal aldrig tage din hund med ud på løjperne.